Hej Lyngby-fans, jeg hedder Jesper. Vi har glædet os helt vildt til det her. Det er kampdag. Det er den første digitale matchdag kampdag, hvor vi kommer til at bringe alle mulige fede Lyngby-indhold. Det bliver video, det bliver billeder, det bliver interviews, konkurrencer. Så skynd jer lige, prik lige naboen og se, de skal downloade Lyngby-appen, så vi får det her helt vildt store sammen for Lyngby-fællesskab. Og vi glæder os bare helt vildt til at bringe jer det hele. Så tak fordi I ser med, og god kamp.